Shit, vi skal væk herfra. Nej! Hvem skal I først? Det gør jeg. Ej, det var heldigt. Ja, tror du, vi er de eneste? Det ved jeg ikke. Tror du, vi er de eneste, der overlever det her? Det håber jeg. Fordi hvad så med vores familie? Tror du ikke, de har fundet en bunker et andet sted? Ellers er de døde. Det kan jeg altså ikke klare. Kan du se noget derude? Nej. Det er bare helt dødt. Tror du, der er nogen derude? Det ved jeg ikke. Tror du, vi skal prøve at gå ud? Nej, Jamen, så bliver jeg altså nødt til at gå selv. det gør du ikke. Vil du gerne dø? Ej, men så går jeg. Vi ses. Så gør vi det sammen. Så dør vi sammen. Er vi klar? Ja. Ej, det er helt ødelagt. Der er intet tilbage. Hvad gør vi? Tror du, der er nogen? Tror du, det er enden? Det er kun begyndelsen. Os to forever.